Hej derude. Jeg hedder Charlotte, og i dag er vi nået til den 1. december. Yay! Jeg har valgt at lave en sangjulekalender i år, hvor I skal høre mig synge julesang hver dag frem til den 24. december. Så jeg håber, I kan lide det, og I vil følge med. Dagens sang er en sang, jeg selv har skrevet. Jeg skrev den for nogle år siden, men har så skrevet den lidt om i teksten. Den hedder Julen er det bedste, jeg ved. Vi har ventet hele året på, at denne dag skulle komme. Vi har været artige i år, så nu vender vi på vores gave fra den kære julemand, som kommer helt fra nissernes land. Julen er det bedste, jeg ved. Vi får gaver og lægger julemad. Der er også samvær og kærlighed, og gid det kunne blive ved. For julen er det bedste, jeg ved. Og nu er vi alle samlet rundt om juletræet. Vi synger Maria på æslet, som fødte Jesus barnet, og vi hygger os med hinanden. Jeg håber, vi kunne gøre det igen og igen. For julen er det bedste, jeg ved. Vi får gaver og lægger julemad. Der er også samvær og kærlighed, og gid det kunne blive ved. For julen er det bedste, jeg ved. Vi får gaver og lægger julemad. Der er også samvær og kærlighed. Ja, jeg kunne blive ved. Se, hvor sneen daler ned fra himlen. Det er så smukt og hyggeligt. Her på toppen af træet sidder stjernen. Den lyser os alle op indeni. Ja, julen er det bedste, jeg ved. Glædelig 1. december. Håber I får en god dag derude. Hej hej.